Her på Testrup er vi ikke som Gilly. Vi kender godt i morgen, den er der ild i. Så derfor gør vi noget. Selv i regnen bliver vi våde på den fede måde. Vi er blevet udrustet af Torbjørn, så nu er vi klar til at tage en stor tørn. Oprydningsboogie, ryst i nugi. Har du ryddet op, har vi noget du kan tro i. Klimakatastrofe, skildpadde med pose om nakken. Vi nakker frakker fra politiske børnenakker. I 83-20 tager vi ikke ud og fly, vi kører bus til Berlin. Ikke klimasvin. Oscar Sensei, vi er parate, sparker Roskilde røv. Klimakarate, så Roskilde, lad os høre jer skrige. Giv den op for det frie akademi. Testrup på Roskilde. Vi holder Festrup på Roskilde. Testrup på Roskilde.